Sebastian venter i bilen. Det er ikke første gang. Vi er trætte og vil hjem, men der er kun én ting. Når mor bil i IKEA vil hun det 100%. Hun stopper ikke før hun har købt alle varer med hjem. Mor vil i IKEA. Mor vil i IKEA. Hun stopper ikke for at slappe af, for det er turen i IKEA. Far ser træt ud, har ventet alt for lang tid. Mathias klikker selen op og hjælper Sebastian med at lave ballade. Far kan ikke sige noget, for ingenting hjælper. Mor kommer nok først ned, når det hele er væltet. Mor vil i IKEA. Mor vil i IKEA. Hun stopper ikke for at slappe af, for det er turen i IKEA. For ingenting hjælper. Mor kommer nok først ned, når det hele er væltet. Mor vil i IKEA. Mor vil i IKEA. Hun stopper ikke for at slappe af, for det er turen i IKEA.